Alt det vi står på, jord, sten, kontinenter, startede som støv i rummet, og for ca. 4,6 milliarder år siden begyndte en sky af gas og støv at samle sig. Tyngdekraften, den fik partiklerne til at samle sig og klumpe sammen. Og over millioner år, så blev de her klumper større og større. Og til sidst så blev det så til planeter, som vi alle sammen kender. Og vi står jo også på en af planeterne, Jorden, her. Den tidlige jord var meget varm og rolig. Temperaturen var så høj, og store dele af planeten var smeltet, og overfladen bestod af flydende sten. Der var ingen faste kontinenter, ingen oceaner og ingen atmosfære som i dag. Varmen kom fra 3 ting. For det første fra mange sammenstød mellem andre stykker af sten og støv i solsystemet, som frigav mere energi. For det andet fra de store tryk inde i jorden, når mere og mere materiale samlede sig. Og for det tredje fra radioaktiv henfald, hvor nogle grundstoffer gav varme, når de gik i stykker. Fordi jorden næsten var helt smeltet, kunne materialerne bevæge sig rundt. De tungeste stoffer som jern og nikkel sank ned mod midten og dannede jordens kerne, mens de lettere stoffer steg op og dannede karben og skorpen. Denne proces kaldes differentiering, og dette betyder, at jorden blev delt op i lag. Efter noget tid begyndte planeten at køle af, overfladen blev hård og dannede en fast skorpe. Vulkaner brød ofte ud og sendte gasser som vanddamp, koldioxid og kvælstof ud, som langsomt dannede den første atmosfære. Da jorden blev kold nok, blev vanddampen til regn, som over mange millioner år siden dannede de første have. Den tidlige jord var også et voldsomt sted, men netop de hårde forhold og lavinddelingerne inden i jorden gjorde, at planeterne senere kunne blive stabil nok til at få liv til at opstå. Jorden, den er faktisk bygget op som et løg. Den har lag indeni, som hver sag har deres helt egen rolle. Vi kan dele jorden op i de 3 hoveddele, kernen, kappen og skorpen. Inderst der finder vi så den indre kerne. Den består mest af jern og nikkel. Og selvom temperaturen hernede kan komme op på omkring 5.000 grader, er metallet stadig fast. Det skyldes, at trykket er så enormt, at atomerne bliver presset helt tæt sammen, for der er simpelthen ikke plads til, at metallet kan smelte. Men udenom ligger den ydre kerne, og her er metallet derimod flydende. Det bevæger sig langsomt rundt, og de bevægelser skaber faktisk jordens magnetfelt. Magnetfeltet det fungerer som et skjold, der beskytter os mod solvinden, altså de lavede partikler, der konstant strømmer ud fra solen. Oven på kernen, der ligger kappen. Det er et tykt lag af varme, halvflydende sten, og inde i kappen bevæger varmen sig op og ned i konvektionsstrømmen. Det er ligesom, når man varmer suppe på en gryde, og varmen får suppen til at bevæge sig i cirkler. De her bevægelser i kappen er faktisk det, der får jordskorpen til at bevæge sig. Helt øverst, der ligger skorpen. Det er det lag, vi bor på, og det er delt op i store plader, der langsomt glider rundt på kappen under os. Det er netop de bevægelser, der skaber jordskælv og vulkaner. Varme fra jordens indre får kappen til at bevæge sig langsomt. De bevægelser trækker altså jordskorpen med sig, og derfor flytter kontinenterne og havbunden sig hele tiden. Grænserne mellem pladerne kaldes pladegrænser, og der findes 3 hovedtyper: konstruktiv, destruktiv og bevarende. Ved en konstruktiv pladegrænse bevæger pladerne sig væk fra hinanden. Magma fra kappen stiger op og størkner, så der dannes en ny skorpe, altså en ny havbund. Det sker for eksempel ved den midtatlantiske ryg. Ved en destruktiv pladegrænse støder de her plader altså sig sammen. Den tungeste plade, som typisk er oceanpladen, bliver presset ned under den anden. Det kaldes subduktion, og her dannes dybhavsgrave og vulkaner, som i Stillehavets ildring. Ved en bevarende pladegrænse bevæger pladerne sig sidelæns forbi hinanden. Der dannes hverken ny eller ødelægges gammel skorpe, men spændingerne udløser kraftige jordskælv. Det ses f.eks. langs San Andreas-forkastningen i Californien. Pladetektonikken er altså på en måde jordens motor, og uden den vil planeten være død og stille. Pladernes bevægelser skaber bjerge, vulkaner og jordskælv og fornyer hele tiden overfladen. Uden de bevægelser vil jorden langsomt køle af, blive flad og uden liv. Der vil ikke komme nye landskaber, intet kulstofskredsløb og ingen vulkansk aktivitet. Det er pladetektonikken, der holder jorden i live.